Renault Talisman har et meget stort bagagerum på hele 608 liter. Den bageste sædebænk kan nedfældes i to afsnit, hvilket giver mulighed for at laste flere og længere ting. Skispjældet i den bageste sædebænk betyder, at du også kan transportere lange emner. Afhængigt af versionen kan bagagerumsklappen låses op. Fjernbetjens med Renault-kortet. Med knappen på bagagerumsklappen. Eller funktionen håndfri kan anvendes. Denne funktion betyder, at du kan åbne bagagerumsklappen, selvom du har hænderne fulde. Mens du har dit Renault-kort på dig, og tændingen er slået fra, skal du lave en ubrudt bevægelse fra forenden og mod bagenden af registreringsområdet.